Hej, det er Flipper, og velkommen til V11 Wars på Mændekampen. Sidste uge gik jeg 7-13, i dag gik jeg 6-14. Jeg var 4-8, og så var jeg 6-8. Og så gad jeg bare ikke mere. Så spillede jeg op til 6 wins, og så kvittede jeg bare det sidste, hver gang jeg kom bagud 0, for jeg gad ikke mere. Så ja, det blev ikke det bedste ved vores strategien, som I kan se her. Ja, det kan I så ikke se. Men jeg er 2-2 på SG'en lige nu, så ja, der er bedre potentiale, så ja, lad os se, hvad vi kan få. Vi går glip af 84 plus playback, på grund af, at vi ikke tog en... Så at vi ikke tog den der 84, vi fik 9 wins, så går vi glip af 84 plus. Det der holdet, vi fik lavet, Ruben Dias, eller undskyld, Luis Dias, 86 og 83 på det hold. Og så skal Grind, der skal spille 4 squadboldskampe mere. Og så skal jeg finesse mål, så får jeg hans 88. Jeg planer om, det jeg laver en squadbælter. Det kommer til at være mit hold fremover. Men jeg laver et hold med alle de kort, der er her. Man får Mount, og man får Bamford og Kulisevski. Champion lidt forskelligt. Jeg laver et hold med dem, og hvad hedder han? Ederson. Og så bruger jeg selvfølgelig nogle af de her spillere, som I kan se her, udover det. Det har jeg lavet lidt forskelligt udover smiden, ikke? Og så har jeg det som et hyggehold, og så har jeg selvfølgelig det her som et tryhardhold, så ja. Så der kommer der en video med slutningen af marts måned, fordi man kan lave en spiller i hver dag i Objectives. Som jeg lige vil vise her. Jeg går på min SG, og så måske også på 3-4 holden, hvis jeg får tid. For det er ret langt grind. Altså Mount, Tempo Kulusevski, Chamberlain, Willis, og okay, køber Chelsea, Ederson. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 forskellige spillere. Og så ud over det, så putter jeg 3 spillere ud over. Så det er 8 spillere plus 3 for spillere, jeg har i klubben, som jeg putter ind ud over. Så det bliver en meget lækker squadbælter, den kan I se frem til. Jeg kommer til at grind for det hele. Så den 22. Så den 24. marts kommer der nok en squadbælter ud med det nye hold der, så ja, det er meget godt. Så skal jeg grind for main af ATG. En spiller skal grind for hver dag, så det er jo ikke dog, så ja. Men nok om det. Nu skal vi kigge på... jeg sover så rundt. Så skal vi kigge på Teams Week. Der er ikke noget packs lige nu, så jeg åbner kun, fordi... Jeg åbner en festpose, den bliver reputable hver dag kl. 19, man kan lave den 5 gange. Så det vil sige, man kan lave den 30 gange, hvis man laver den 5 gange hver dag. Laver den 5 gange hver dag, så kan man lave den 30 gange, fordi det udløber om 6 dage, så man kan lave den 5 gange. Man kan lave den 5 gange hver dag i 6 dage, så det er meget godt. Man kan også have 2 fiser på det hold med 2 4 fiser og en 3 fiser på det hold med en form, så det er meget billigt. Så her er Teams to Week. Der er selvfølgelig en Trossard, der rigtig gerne vil have 85. Så er der en Rabiot, Gustav Lov, kan være fedt. Ellers Militao. Så ja. Ellers så tager jeg bare, hvad jeg kan få. Og der er kun guldkort i packs, og så selvfølgelig informs. Så hvis jeg ikke får en inform i de to packs, 150 kroner, så må jeg bare købe ind. For jeg har ikke den Team Street pack, fordi jeg fik ikke 9 minutter. Så ja. Lad os se, vi kan få. Kan vi få Trossard? Et eller andet. Kom så med den! Okay, prøv at skulle pinde i rød. Faktisk Loki, han linker faktisk. Han er faktisk worth it. 89 pace. Eller 99 pace. 99 pace, så er det ikke dog, så ja. Trossard her. Kom så. Ja. Spil. Ja. Så skal jeg lukke spillet ned igen. Nu gider den ikke åbne. Så skal jeg lukke spillet ned, åbenbart. Så må jeg jo gøre det jo. Forfra. Og så den der festpose, jeg åbnede den på ATG'en, der fik jeg indsendt to af mine kanter, højre kant og venstre kant. Jeg fik faktisk venstre kant Fred, det der out of position, så det var fint. Og så åbnede den på Mennekavl, der fik Klostermann. Han passer igen på holdet, men han har en god reserve CB, så ja. Han vil jeg bare ikke have igen, hvis jeg skal sidde tysk, vinde wildcard, så skal det altså være
Kroos, som er den eneste tysker, man kan få ud over færd. Nu skal vi se. Nu skal vi se, hvad vi kan få i det sidste pladevæk, om vi kan få Trossard. Fik faktisk Openda. Fint. Indskifter. 99 pace. Kan gå ind i stedet for, at de arbejder et eller andet. Det var ikke dumt. Vi skulle lige lukke spillet ned, fordi han skal bare lave tre viser på hold, så det altså, man kan lave 5 gange. Jeg har lavet dem 2, den anden gang jeg laver det nu. Jeg skal også lave i min vore video på altså, igen, det er derfor jeg uploader en vore video og ikke gemmer pakkerne, fordi det er content at åbne dem. Det er one to watch, det er off position, det er de der nominee kort, der man kan få en striker sådan lidt, man kan også få en ressource, men det er bare ikke her. Lad os se, vi kan få det playback. Så start! Nej, men vi får faktisk sende jo Thiago Ancentio, eller hvad han hedder, 84, så det er ikke dårligt. 87 og en 84. Ja, lad os se, vi kan få en discard inform i de her to packs. 100k packs og 50k pack. Der er også en 10k pack, den har jeg åbnet. Som I kan se, så er der ikke noget packs, der er kun 120, okay. Så hvis vi tjener nogle coins, så kan vi gøre det. Og lad os se, vi kan få en 50k pack, der er kun guldkort og informs i. Her får vi et guldkort, det er en walkout. Belgien, Lukaku. La caca. Ham tænker jeg faktisk, at jeg sælger. 84, der er ved. Okay, det er fint. Så er den god, det tager jeg. Så er den god, det tager jeg. Så gemmer jeg resten. Og by the way, jeg har fået en ny fjernsyn på min anden skærm og går stykker, så min mor får købt et fjernsyn i genbrugen til 500 kroner, så det var lækkert. Nå, så nu kan vi slippe resten for 3.000, det er fint. Lækkert, vi fik en walkout. Kig bare, at jeg får en trussar som trøst i inform i stedet for. Please, kom så. Noget godt. Walkout igen. Okay. Stop. Hot 387. Vi får tjent lidt coins i den her. Og oh, Lukaku igen. Okay. En Lukaku igen. 20 gold. Og oh, en Lukaku igen. Det var lækkert. Og en Lukaku igen. Det var ikke dumt. Og en Sik 85 også. Og 84 også. Ja. Ja, vi lister også bare i den der 84'erne. Så gemmer vi den anden, før vi den her. Kvistler vi lige de her, dem kan vi ikke bruge for noget alligevel, så vi fire dubletter. Får vi lidt content til videoen alligevel. 2 overhovedet, det er jo ikke dårligt. Lidt foder. Kan se lige den her. Kan ikke bruge til en skid. Og det giver os lige præcis 98k. Som vi kan bruge på absolut ingenting. Den her er faktisk god. 150k pack. Den, jeg overvejer bare et coins op til at kunne lave den. Fordi den udløber om 2 dage, så det skal vi have lavet. Det kan det godt være at lave en video med den, hvis jeg får kosmer til den. Jeg skal bare tjene 50k mere. Så nu skal vi lave den pack, som det hele handler om i den her video. Godkendte rewards, trods at der ikke er andet end packs end guldkort og informs. Vi to fik over det begge pakker. 284 plus kan vi nok ikke lave. Skal vi lave den her? Vi fik ikke en inform, så jeg håber, jeg har en discard inform i klubben. Fordi Tufær kan godt være, at jeg laver første hold på hvad hedder han, eller på det der 2482, ikke 2482, 2482. Jeg ved ikke, om jeg har en inform, jeg kan bruge. Har jeg det? Jeg har ham her, 81. Den kan vi godt bruge. Så er vi nødt til at bruge 44'erne, desværre. Så skal den stige til 3, og det gør den ikke.
Jeg har 98 sko, så det er jo lækkert. Vi kan også lave et 98 plus pack. En anden inform her. Skal jeg virkelig bruge nogle coins på at lave den her? Det vil jeg helst ikke. Men det skal jeg nok ikke, for jeg fyrer bare et eller andet ind, jeg har her. Så med unødvendigt, hvem kan vi fyre ind? Griezmann. Kolder Skiller, Kulok, godt ryge ind. Og vi har selvfølgelig også ham her, som vi aldrig kommer til at bruge. Sådan der. Så får vi også lige en ekstra pack, hvor vi lige kan tjene nogle ekstra coins. Kampagne mix er lavet. 98k nu, vi skal bare tjene lidt mere. Vi skal tjene lidt over 50k på 2 dage. Så får vi bare på guldkort nu, så har jeg altså tjent 1 mil, men det gør jeg ikke. Lad os se. Vi kan få først den her pakke her fra Spanien. Råbt op bort. Spanien. Canales, det er okay. Det er stille og roligt, det er godkendt. 75, det er godkendt. Så skal jeg tjene de coins mindre, fordi der er mulighed for at tjene 20 og sådan noget. Så ja, og så kvisler bare dem der. Og så er det slut. Og så er vi klar. Tysk, så skal det være Kroos, for jeg giver Klostermann dublet. Kom så med den, 85 plus. Det kan også godt være de der nominees. Kom så, please. Det er en fysisk stop, please, en god en. Brasilien? Okay. Sevilla, de er trukket United. Så det ved jeg ikke, om han bliver forbedret med. Allerede godt kort allerede. God defensive stats. Ja, det var okay. Kunne fået værre. Jeg ved ikke helt, om man skal spare op til den der pack, fordi der kan man jo pack Centurion, Wildcard 30%, Fysio Star 30%. Vi kan bare åbne den her, få 100 kort, og så lave 85 plus packs for dem. Ved du hvad? Vi tager den her, brug 100k på det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men det gør vi bare. Få 100 kort. Det ligger jo lidt på 100 nogen af os. Som vi kan fyre ind. Få 5 dubletter. Ja. Den her video, den bliver lidt lang. Håber I er okay med. Nu begynder vi kan ikke lave to fisk. Det er det to fisk plus, den kan vi måske lave, hvis vi får noget lækkert. Eller så kan vi lave den der. En panemix igen der. Vi skal ind og lave dem her. 5x75 plus. Så den skal vi ind og lave nu. Og den får vi altså 2 af. Nu kan vi lave en del af, at vi har de der 100 non-vers. Vi skal kun bruge 7 kort i hver. Så dem ser jeg lige, hvor mange jeg kan lave af, så må vi se. Så får vi. Nu laver vi lige en masse af dem, og så åbner den til sidste video, og håber, at vi kan få nok råd til at lave en af de der festposer, eller lave et hold på de der 20x82, og så gemmer jeg den til Fubørse, som kommer på fredag. Den video bliver nok en halv time lang, men det håber jeg er okay med, så kan jeg bare skip imellem pakkerne. Så her får vi så 2 pakker, 75 plus. Det er jo billigt. 7 kort bruger man. Så jeg ved ikke, hvor meget vi kan lave. Vi kan nok lave en god del. Vi kan nok lave en god del. Og man skal bruge en sjælden hver gang på at lave den her. Den 575, jeg ved ikke, hvad den anden var. Man skal bruge 7 sjældne spillere. Okay. Bruge 7 sjældne spillere. Det ved jeg ikke helt, om jeg har. Jeg prøver lige at skrue sammensætten igen, så bare med guld. Fordi hvis jeg ikke har 7 sjældne, så kan jeg ikke rigtig gøre så meget, vel? Jeg har ikke flere sjældne, har jeg det. Så vil de komme frem. Så kan jeg ikke lave flere af dem her. Okay, jeg har faktisk en del sjældne. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke kommer frem. Mange sjældne. Okay, jeg har faktisk en del. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange jeg kan lave det her, men skulle måske bare have lavet dem i forvejen. Jeg tænker, at dette bliver
en separat video, hvor jeg åbner en masse 75 plus. Det tænker jeg, fordi jeg spiller en helvedes lang video. Så jeg tænker, at jeg runder videoen af her, så vender jeg tilbage i en ny video, når jeg har lavet alle de 75 plus, jeg kan. Så vi ses. Husk at like og subscribe, og så ses vi i min næste video. Hej hej.